Godmorgen. Er tid noget, vi tager, eller er tid noget, der går? I den her verden, vi lever i nu, der kan det være rigtig, rigtig svært at få tiden til at slå til. Jeg hører i hvert fald rigtig mange af dem, som jeg taler med til daglig, at de har rigtig, rigtig svært ved at få enderne til at mødes. Det kan være, at man er en travl børnefamilie, men det kan også være, at det er super, super svært at bare få tid til alt det, som man synes, der er sjovt. Noget af det, der er rigtig vigtigt for, at vi kan leve et liv i balance, det er sådan set, at vi husker at prioritere noget tid. Ikke til alle mulige andre, men tid til os selv. Og den tid kan selvfølgelig være rigtig svær at finde, fordi når hverdagen først kører, og børnene skal hentes, og arbejdet det skal laves, så kan det være rigtig svært at finde den tid. Noget af det, jeg gjorde i morges, og noget af det, jeg gør hver morgen, det er sådan set, at jeg giver mig selv en time. Jeg tager mig tid til mig selv. Og så kan man sige, jamen, hvordan kan du give dig selv en time? Det handler bare om at stå en time tidligere op. Så i morges, der var jeg op klokken 5, fik lavet en masse ting, fik hygget mig, fik spist morgenmad. Men om du bruger den på at sidde og læse en bog, eller om du bruger den på at meditere, eller om du bruger den på at sidde og drikke en kop kaffe og læse avisen, det er jo sådan set fuldstændig lige meget. Det handler bare om, at du laver det, der giver dig noget energi. Så du kan tage balance med ind i din dag. Og det er i virkeligheden det tip, jeg vil give dig i dag. Ha' en rigtig dejlig dag.